Lindfort og John Jensen, Pristofte og Henrik Andersen. Og så Brian Laudrup som forbindelsesled mellem den midtbane, og så de to forreste fremme, nummer 15 Bent Christensen og nummer 9 Flemming Poulsen. Og her SNG, der stiller op i den usædvanlige formation, eller i hvert fald med den usædvanlige besætning, at der er 7 spillere fra vesteuropæiske klubber. Nummer 9, Sergej Alenikov, som ligger på venstre side af midtbanen, sandsynligvis var også med i kampen i Idrætsparken i 85, og det samme var nummer 5, Kuznetsov. Men ellers er det vel nummer 7, Mihailichenko, og nummer 6, Shalinov, vi skal lægge mærke til. Et stærkt mandskab, der blandt andet eliminerede Italien på vej til Europamesterskaberne. Men her er altså de to anførere, Lars Olsen fra Danmark og Kanchelskis fra SNG. Og det er jo Peter Schmeichels klubkammerat fra Manchester United. Og her har vi så dommeren Andrew. Mihailichenko lægger bolden på fødderne af Chalimov. Så er der åbnet. Uha, forsøgte at føle bolden over i det lange hjørne. Men kom heldigvis for meget under den, men ellers godt set her. Kuznetsov. Og så et kanonskud. Meget spændende turnering. Lad os nu se, om vi også har fået indøvet nogle ordentlige frisparksdetaljer, fordi dødboldsituationer er tit noget af det, der afgør jo internationale fodboldkampe. Kristofte, og det var i hvert fald udmærket udført i samspil med Flemming Poulsen, godt ramt, og det er Tjatjasov, der må give hjørnespark. Mod chancer til Dan Christensen på denne tilbagelægning, og han scorer på sin gamle hjemmebane her, hvor der er fældet 34 minutter og 25 sekunder. Er det Bent Christensen, der udnytter en svag sovjetisk med russisk tilbagelægning og bringer Danmark foran 1-0. Godt set af Bent Christensen. Ja, glimrende udført. Man ser her, at han går uden at målmanden med det samme. Meget sikkert lægger den ind i det tomme mål. Det er ikke helt let detalje, fordi vinklen bliver lidt spids, og han skal faktisk skyde første gang. Men det er glimrende udført. Og i øvrigt også et flot forarbejde af Flemming Poulsen, som presser den. Ja, hvad hedder sådan en SNG-forsvarer? Russisk forsvarer, kalder vi dem det? Det kan vi kalde dem, ja. Og så har Bent Christensen 50% forstået på den måde. At komme foran, og så komme ind og spille kampen igen på egne præmisser, og det er det, vi gør lige nu. Inden om til Bent Christensen fri igen. Vælger det korte hjørne og en flot. Godt hættet af Vilfort. Så river Flemming Poulsen igen tungt ud. Vilfort tilbyder sig på højre fløj. Og Bent Christensen op denne gang på stolpen. I det rigt angrebsspil. Godt søgt hen til den korte stang af Bent Christensen, der dermed kan nå bolden. Synd han ikke fik scoret her. Ganske samme tid. Rikard Møller Nielsen i jagtag. Og der alt for løs dansk opdækning, var slet ikke klar. Og det er noget af det, man skal være, for der er ingen tvivl om, at... Chalimov. Peter Schmeichel lidt løst af det danske forsvar. Kom ikke i vejen for dette indlæg. Og her hvor der er spillet 7 minutter af anden halvleg, der er det nummer 15, Kolibanov, der har udlignet til 1-1. Her indlægget fra, eller bolden fra Chalimov, springer fra den ene russiske spiller hen til Kolibanov og 1-1.
Ja, det er et af de eksempler, som er næsten er klassiske. Man får lokket en fri mand i forsvaret, i det tilfælde her Lars Ohl. Og der er lidt brydning. Godt stukket indenop. Der er Henrik Larsen. Og her var det som lige ved igen, at vi på et af vores angreb, de scorede. Vildfor. Vi håber naturligvis, at holdet gør en god figur. Og at spillerne vil blive forskånet for uheld, få lidt medvind, for selvfølgelig kan de spille fodbold. Og det skulle da ikke undre mig, hvis vi i en kamp eller to virkelig kan drille vores puljemodstandere. Men her er det så den første dommer, og altså 1-1 mellem Danmark og FNG. Og egentlig, når alt det hele puttes i samme gryder og rulles sammen,